YouTube. Det er mig, Melissa, som I jo kender, og Mig, det er Julie. hendes gode veninde. Ja. Vi spiller Movistar. Guldboy. Det havde vi begge to, faktisk. Ja, vi havde faktisk begge to Guldboy. Ja. Vi laver en spilling, Movistar bruger. Faktisk en dreng. Hvordan laver man baggrund? Man går ind, ned på den der. Den der. Nej, den der pil. Den der. Ja. Det vidste jeg ikke, man kunne. Vidste du ikke? Nej. Og lige kan man lave sådan en artbook til en, der skal være det samme. Vores brødre har et book, selvom vi ikke er brødre. Vi er en der piger. Så skal jeg lige prøve at kigge på, hvad det er. Nej, vi skal da have den der. Den er flot. Så vil jeg bedre lige en blå. Okay, så tager vi en blå. Ja, smuk blå. Godt. Men så har vi den her. Så skal vi have et bogstav eller sådan. Det der. Vi skal nok finde et G eller sådan noget. Det er også ret flot. Så er bogstaven. Skal det så ikke være GB? Eller, nej, jo, GB. Jo. Kan man ikke få en anden farve B? Nej, så ikke. Jeg havde den farve, det ved du godt. Jeg ved godt, du havde rød. De der krydsede af tallene er røde. Ad, der er meget rød. Du bliver nødt til at leve med. Det er svært med at leve med døje. Hey. Nej, jeg driller. Min ikke gider så ikke give mig nogle bogstaver lige nu, så det må jeg lige vente lidt med. Jeg kan faktisk ikke lave noget af det, jeg kommer lige ind på det lige om lidt, når jeg går helt i spas. Okay. Kebab! For nej, ikke der er din kebab. Jeg tager en baggrund. Det er faktisk lidt pinligt, at jeg ikke har fundet ud af, at man kan gå nedad i så lang tid. Kæledyr, det har vi ændret af. Ramme. Altså, det vil jeg også gerne, men min ikke gider slet ikke lave noget. Skal vi tage den der ind, så indramme det? Jamen, jeg kan slet ikke komme ind. Så prøv at lukke det ned. Ja, okay. Hey, vi er ikke engang vinder endnu. Brødre, der ikke er venner. Okay. Jeg hader det med, at vi ikke venner af. Det er faktisk ret godt. Talk to the hand. Oh no. No. Talk to the kebab. Kebab. Julia. Nu gider jeg heller ikke med internettet, det er irriterende. Du var også irriterende. Hvad for en af jeres? Hvad? Irriterende. Okay, vi er lige tilbage om 2 sekunder. Vi skal lige have ordnet hendes internetproblemer. Så er vi tilbage med mere kebab. Kebab. Sådan noget vi godt kan lide, kebab. Så vil vi aldrig smage det. Skal vi ikke skrive, vi er 2 brødre? 2 tvillinger? I statusen, det skal man jo lave den lidt, så det kan vi godt. Jamen også her ved siden af. Jo, det er godt. Jeg begynder at skrive. Jeg begynder at skrive. Ja. Skriv du, han ligger på. Ups. B. Og G. Og hvad for en ramme tog du? Så den her. Ja. Og hvad har du mere? Bare sådan en skrift. Tager du efter. Jeg har en tvilling. Har du en chili? Der hedder... Hvad hedder det? hedder en Guldboy 13579. Var det mellemrum? Nej, ja. Jeg kan godt lide. Jeg har en tvilling, der hedder... Hvad hedder han egentlig? Ikke så stort, Julia. Jo, det skal være stort. Jeg har ikke lavet mit så stort. Kun lidt stort. Kan YouTube egentlig se din skærm? Det er dumt YouTube. Nej, Julia, det er derfor, vi filmer. Nå. Du har ondt i hovedet, der griner for meget. Sådan kan
man skrive det lort sådan noget der? Er det fri tekst, vi tager? Er det fri lortetekst? Ja, fri lortetæsk. Tæsk. Det er fri lortetæsk. Tekst. Jeg har en film. Nej, en tvilling. Hvad hedder han egentlig? Hvad hedder han egentlig? Guldboy. Mellemrum 1, 2, 3, 4. Okay. Nu mellemrum boy. Mellemrum. Jeg sagde ikke. Det kunne gå under. Det skal være mega stort. Lav lidt med stort hernede. Hvad? Du skal lave lidt med stort hernede. I hjørnet. Hvordan laver jeg det stort? Så ude i hjørnet. Der. Ja, så har jeg sat det herned. Sådan her. Jeg er ikke gift, så jeg er lidt heller den her. Kunne det ikke være sjovt? Jeg sætter sådan et hjerte der. Ej, men det er det, jeg vil skrive noget om. Nå. Vil du skrive noget? Nej. Det er sådan større og større. Okay, den er lidt lille. Folkens derude, dem der har smagt kebab og godt kan lide det, skriv lige ned i kommentaren. Og dem der har en god server IP på Minecraft, I må også godt skrive det. Vi kan godt spille Minecraft. Vi har Minecraft, vi er seje. Okay. Men hvis jeg har lyst til at være venner med os inden på Movistar, så skal jeg bare skrive. Og vi skal nok komme i lidt højere level. Hvorfor har jeg mere XP end dig? XP. Eller fame? Du har kun 2 mere. 20. Nå, jeg ved godt, hvad her. Så hvor er det egentlig til det? Se hvad jeg har skrevet i hjertet. Bedste venner for evigt, men ikke brødre for evigt. Skal du skrive det? Jeg har ikke lavet det så stort. Men det er det nu. Bedste venner for evigt, men ikke brødre for evigt. Men ikke tvillinger for evigt. Bedste, du mangler D. Okay. Bedste venner for evigt. Men ikke. Om det ikke er, så er der bare sådan en lille bindestreg. For evigt. Nå, YouTube, se med i vores næste video. Ikke bare mig. Ikke bare. Hej hej. Nej, jeg Movistar. Hej hej.